Vil du have medarbejdere, som tør fortælle om deres bekymringer, idéer og fejl, så er det vigtigt, at de er psykologisk trygge. Jeg hedder Nille Præskorn. Jeg underviser på CPH Business, og så er jeg en del af holdet bag forskningsprojektet Ledelse af diversitet på hybridorganiserede arbejdspladser. I den her video giver jeg 5 råd til, hvordan du kan kommunikere på en måde, som skaber psykologisk tryghed. Mit første råd er, at du viser ydmyghed og nysgerrighed, når du kommunikerer med dine medarbejdere. Hvis du giver et indtryk af, at du ved alt, så tør ingen komme med forslag eller konstruktiv kritik. Vær i stedet ydmyg over for deres viden og nysgerrig på selv at vide mere. Du kan fx spørge, hvad synes du, vi skal være opmærksom på, når vi laver en ny procedure her? Eller, hvad er det, som jeg ikke kan se, men som du ser fra dit perspektiv i din stilling? Når du tager medarbejderne med på råd, viser du ydmyghed og nysgerrighed, og det giver dem lyst til at byde ind. Mit næste råd er, at du lytter efter intentionen, når dine medarbejdere taler til dig, også mellem linjerne. Sommetider kan det, som lyder som en dagligdags bemærkning, være en føling på, om det er sikkert at udtrykke en bekymring. Her er et eksempel. Hvis en medarbejder siger, det var godt nok en travl dag i går, kan der ligge mere bag udtalelsen, som du skal tage alvorligt. I stedet for bare at affeje det, så spørg, hvorfor blev det en særlig travl dag? Hvis medarbejderen føler sig tryg, vil vedkommende måske fortælle, at en ny medarbejder har behov for mere træning, at IT-systemet skal opdateres, at medarbejderen selv lavede en væsentlig fejl eller en anden vigtig information. Mit tredje råd er, at du udtrykker anerkendelse, når en medarbejder udtrykker bekymring, konstruktiv kritik eller fortæller om en fejl. Hvis du kun anerkender vellykkede resultater og processer, bliver medarbejderne mindre villige til at tage risikoen ved at udtrykke sig om udfordringer. Anerkend derfor, at det kræver mod at tale i nogle situationer og sige tak for medarbejderens input. Når du har anerkendt medarbejderen, som udtrykker bekymring eller fortæller om en fejl, så er næste skridt at se fremad. Mit fjerde råd er derfor, at du holder fokus på løsningen frem for fejlen, når den sker. Tilbyd din hjælp, drøft jeres næste skridt og tal om, hvordan fejlen kan undgås i fremtiden. Når en medarbejder fortæller om noget, der er gået galt, kan du fx sige, tak fordi du fortæller mig det. Hvad tror du gjorde, at det gik galt? På den måde anerkender du, at medarbejderen fortæller om sin fejl, og du er nysgerrig på at finde en løsning. Mit 5. og sidste råd er, at du kommunikerer tydeligt om formålet med jeres arbejde og samarbejde. Når du fx indkalder til et møde, så beskriv din hensigt med mødet. Hvorfor er det vigtigt, og for hvem, og hvad skal der gerne komme ud af det? Hvis medarbejderen kender rammen, hensigten og forventningerne til mødet, gør det dem trygge ved at udtrykke deres holdninger og idéer undervejs. Der er mange ting, du kan gøre for at få dine medarbejdere til at føle sig psykologisk trygge. Kommunikation er bare en af dem. I min video Psykologisk Tryghed på den hybride arbejdsplads fortæller jeg om nogle andre. Find links til vores andre videoer i beskrivelsen. God fornøjelse.